vil jeg gerne lave en lille energidrik-test med Hype og Kult. Jeg har godt nok lige smagt på dem lige før, men nu tænkte jeg vil anmelde den for jer. Fra 1 til 6 i stjerner. Ja, og så siger jeg selvfølgelig også, om den er længe godkendt eller ej. Og jeg synes sådan, at den skal have mindst 4 stjerner for at være længe godkendt. Så det er mine holdninger. Ja, så lad os smage på dem. Hvad tager jeg først? Jeg tager Kulten først. Good energy always wins. Ej, okay, det var en lille reklame. Ja. Den er faktisk... det er længe siden, jeg smagte den, så... men jeg kan huske, den var rigtig god. Men lige nu, så synes jeg ikke, den er specielt god. Jeg tror, den får 4. Også fordi den har 500 ml, og det synes jeg er så fedt, at den ikke har små 250 ml. Så, ja. Okay, her har vi den her Hype. Har lige smagt Hype før. Så det vil jeg så gøre nu. Eller, jeg har smagt den lige før. Den smager sådan noget af en blanding af Red Bull og X-Ray. Den er sød som en X-Ray og har den der energidriksmag som alle Burn og alt det der. Lidt Red Bull-agtigt. Ja, så hvad med at give den 5? Fordi den er virkelig god, så de er begge to længe godkendt. Så jeg anbefaler jer, hvis I skal have noget nogle energidrik til jeres LAN-party, så køb hellere Hype og Kult. Men jeg ved ikke, hvor man får de her Hype fra. Jeg tror ikke engang, man kan købe den i Danmark. Hvis man ikke kan. Jeg har hørt, at man kan få den i Føtex, men jeg ved ikke, om man kan. Fordi, ja, det var det. Farvel.